Det kunne så ikke lade sig gøre på grund af aircraft in the area. Hvor? Hvor? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til, velkommen til. Jeg sidder lige en ledning hver gang bagved dig. Så fint. Så fint, at du helst ikke skulle opdage den. Det er en æveleferie, men tag den dag. Æveleferie, ellers så føler jeg mig ikke så mig selv. Åbenbart, det vidste jeg heller ikke. Det er jo bare noget, du. Det er jo bare noget. Jeg... Hvad fanden? Hun kræftede dem ud igen. Den har haft en fed periode, hvor den bare har lyst og lyst og lyst. Men nu er den i en periode, hvor den går til og fra, som vinden blæser. Jeg ved fandme ikke, hvad det går ud på. Men det var sgu da smageløst. Jeg vil gerne have lov at rose DR-appen. Ikke på smarttelefonen, men på smart-tv. Altså, jeg synes simpelthen, de har igennem tiderne haft nogle fede film derovre. Og lige i øjeblikket, der ligger den der, der hedder Fred Mercury. Jeg tror nok, den hedder Fred Mercury. Men pointen er bare, at det er en bio. Vi skal have lige en gummige der, der synes, at den skal gummige-agtig noget. Hedder det ikke en biograf? Nej, det hedder en bio. Det hedder en biologi. Nej, det hedder det heller ikke. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Men det er i hvert fald en historie. En historie om Fred Mercury. Og hvordan Queen opstod. Altså, hvordan den blev skabt, hvordan den kom til verden. Vi tager lige en anden vej i dag, fordi der holder en gummiged deroppe. Jeg ved ikke lige, hvorfor de vil så tidligt hjemmefra. Prøv lige at se, om vi ikke når at få den overhalet her ved at tage den her vej. Eller om der er for lidt trafik derude til at holde den tilbage. Nå, det er fordi, de simpelthen vil sætte op den der. Men lys krydser hele pivetøjet, og nu kommer den. Så det kunne godt betale sig at tage den vej. Pointen er bare, at jeg vil gerne love at DR appen, for de film, de smider op en gang imellem. Og der er også nogle vanvittigt gode serier, nogle spændende programmer. Og det er faktisk den, der tager min tid, når jeg ikke enten streamer, eller redigerer video, eller på arbejde. Jeg synes faktisk, der er noget rigtig godt noget imellem. Og iblandt det, der er den her historie om Fred Mercury og hvordan Queen blev opstået. Så på den konto, det synes jeg faktisk er rigtig fed. Så den sad jeg så i går aftes. Jeg har godt nok 2 timer noget, så jeg har taget den i små bidder, men jeg har set den før. Og så det, at de kom op på den scene der, fordelende, så løber mine øjne bare i vand, og så får man bare det ene fede nummer efter det andet fede nummer. Altså, det er øv-mokker. Og jeg ved ikke, om folk de ved, hvad det er for en app, jeg snakker om, men det er altså en app til smart tv. Du kan gå ind og hente den ind i App Store, og den er, du kan se lige, hvad du har lyst til. Når du har lyst til det. Det synes jeg er mega smart. Og det koster gratis, for du betaler det til det igennem dine licenspenge. Ej, det er genialt. Det er genialt, mand. Skolebørn. Første barn er på vej ud for at hente. Yes. Jeg forsøger at komme i tanke om et eller andet at sige til jer. Men der er rigtig noget ind i stærkassen. Træk mig nu lige baglands ind i fuglekassen. Solen er så rød, mor. Dup. Men det var fint. Jeg fik dronen, det jeg gerne ville i går. Det var lidt fint. Og jeg fik et enkelt klip af det, og det var fedt. Og så skal vi lige se, om der ikke er mod nok til at lige at lave, hvis vejret det holder, og det forbliver som det er. Eller hvad ved jeg? Hvis vejret det bliver bedre. Hvis vejret det bliver bedre. Ja, det er præcis. Hvis det gør det, så tænker jeg, at det kunne være mega fedt. Men sådan en, og så prøver jeg lige at lave den der, som jeg ville have lavet i går. Den jeg ville have lavet i går, hvor jeg smadrede blade og alt muligt. Og så gør vi lige ordentligt, når vi sender den op der, så det ikke går galt. Jeg ved ikke, om det her overhovedet kan bruges til noget, Brian. Jeg synes, det er jo en værd ævel og kævel om alt muligt ingenting, men jeg vil bare gerne sige et eller andet. Og der var ikke noget at sige. Når der ikke er noget at sige, så er det lidt svært at sige noget. Og det har du fuldstændig ret i, Brian. Ej, det synes jeg bare, det var meget mega klogt sagt det der. Oh my god, oh my god, oh my god, det er bare mega klogt sagt. Altså, hvor får du så en til... Fordi solen, den er et sted, hvor jeg tænker, det kunne være fedt herinde i hjørnet. Men hjørnet, det ligger langt nede. Kan jeg så tænke om bagefter. Vi ses, jeg henter skolebørn. Ses vi efter skolebørn, så må vi se, hvad der kommer. Vi ved ingenting. Okay, hej! Wee! Hej hej på dig. Morgenhumør. Wee! Musik! Ja! Yeah. Okay, jeg sidder lige og hører Barbie-sangen, ikke også, fra Aqua. Og så kommer jeg til at registrere. I'm a star, I can stand, I can... Nej, hvad er det, hun siger? I can beg on my knees. I can stand on my knees, I can beg on my knees, I can be please, please, et eller andet. Det kan hun jo sådan set ikke. Barbie kan jo ikke bare knække benene. Barbie kan jo... Altså... De kan jo ikke... Dem kan du ikke bukke op, ligesom du kan med så mange andre. Nej, det kan du faktisk ikke med ret mange. Det kan du faktisk ikke med ret meget legetøj. Bukke benene baglands. Hvis du er en Barbie girl, så har du så stive stinge, brut, og du har stive arme, og det er det. Og så har du sådan et hoved, der sidder og kører rundt her. Ja, det ser du mærke med. Nå!
Jamen jeg sad lige, og så fik jeg det ind i hovedet. Det er det, jeg siger, jeg får nogle underlige tanker, når jeg sidder ud, og der lige er noget, der rammer rigtigt. Pointen her er bare, at Brian har sat af tre forskellige steder i dag. Og Brian han var lige lidt forsinket i dag, på grund af, at den nye dreng, den nye gamle dreng, bor i flytterodet. Så det er lidt svært at finde tingene. Og så var der lige en hektisk morgen og sådan noget. Og så blev jeg jo sådan lidt i tvivl, fordi dengang der var 2 minutter over, det er sådan den tid, hvor han gerne selv skal komme ud. Og så tænkte jeg, hvor må han blive af? Og så kommer han ikke ud, og så tænker jeg, det var Søren, så må jeg ind og hente. Vi har den tid, der står på kørselssedlen. Og så er der en marken på 3 minutter, vi har at give af. Men hvis vi giver 3 minutter alle steder, vi har 10 børn, så ryger vi 30 minutter bagefter. Så derfor er det ikke noget, man siger til nogen. Men vi har et lille bitte smule tid, kan man godt sige, at give af og vente på et barn. Mens alle de andre, de bør komme ud til tiden, så er det kun de 3 minutter, man er bagefter. Men hvis alle 10 børn er forsinket, hvilket ikke er sket endnu, og hurra for det og så videre, men det er bare pointen. Det er tanken bag, ikke? Også 10 børn, 3 minutter, det er 30 minutter, så er du altså meget bagefter. Og så siger jeg, bip de børn der, så kører jeg hjem igen. Så kan de dagen nemlig selv komme op på skolen, så skal jeg nok hente dem, hvis de er deroppe. Altså skal jeg bare have det at vide, fordi jeg har ikke kørt nogen. Men kan man ikke bare forvente, at jeg kører derop, bare fordi det så hold da op. Hvor dum har du lov at være, mand? Det er slitage, det er brændstof. Nej. Nej. Gud, ja. Skovbunden er ved at springe ud lige nu. Til jer, der gerne vil tage billeder. Altså, jeg siger jer. Eller til jer, der gerne vil have tages billeder af. Jeg siger jer. Jeg synes, det kunne være fedt at have haft en model. Jeg havde det samme problem sidste år. Der havde jeg sådan en veninde. Jeg tænkte, det kunne være mega fedt at tage billeder. Prøv at se. Skovbunden er en eller anden hvid. Blomsterne. Der er sådan en grøn lag af grønt frisk blomster, og så er der bare et tæppe af hvide blomster. Prøv at forestille jer at stå eller ligge i det. Det kunne da være fedt, mand. Nå. Jeg er på vej over for at tanke. Jeg mangler en streg på M-hætten, skulle jeg til at sige. Og det sagde jeg så også. Så jeg kan ikke sige, at det skulle jeg til at sige, for det sagde jeg. Vi ændrer lige til det andet, så. Jeg mangler en streg brændstof i brændstoftanken. Brændstof. Sådan der. Og så vil jeg køre derover og gøre det, jeg skal. Fordi det er mega sejt. Og så vil jeg høre noget med Barbie Girl for lige at konstatere. I can act like a star, I can back on my knees. Nej, du kan ikke back on your knees, for du har ikke nogen knæer, og du kan slet ikke bukke eller bøje dine knæer. De ender med lige sådan noget, hvad hedder det? Du ved, hvad jeg mener. Du har selv leget med en Barbie, eller også har du haft en søster, der leget med en Barbie, eller også. Og var de nede i klubben, eller nede i fritidsordningen, eller nede i SFO'en, eller nede i dusen, eller whatever. Du har sikkert stået og kigget på. Hvem har jeg gjort det? Det holder jeg for mig selv. Hvis jeg ikke har gjort det, så er det pinligt. Nej, jeg var en liderlig dreng den gang. Så selvfølgelig har jeg da gjort det. Hvis man ikke vil indrømme det, så er man også bare en tøsdreng. Så der er mange tøsdrenge her, kan jeg næsten fornemme på det hele. Yes. Vi ses senere. Jeg har lige forsøgt at sætte dronen. Jeg har lige forsøgt at sætte dronen op lige her, ikke også? Fordi jeg tænkte, at det kunne være mega fed idé med sådan lidt airfotos her fra den område her. Det kunne så ikke lade sig gøre på grund af aircraft in the area. Hvor? Hvor? Pointen er, jeg vil gerne have det her. Et stykke her. Den måde, man ligger i sving på her. Det kunne jeg godt have tænkt mig at have på video ovenfra. Så jeg har gået og drømt om det her skud, og det var faktisk også en af de skud, jeg ville have lavet i går, hvor dronen så krasset. Den kan ikke komme højere op end 5 meter, mand. 5 meter? Det er jo ingenting. Så kan den lige komme op over bussen, og så kan bussen lige køre ind under det. Og så det vindstød, der kommer fra bussen og sådan noget der, så kan jeg godt forestille mig, så gik det ret meget galt.
Så det kunne ikke lige lade sig gøre. Jeg ved ikke lige, hvordan landingsplads eller luftbase eller what the bip? 5 meter max. Alle flyver, de kommer lige ned i den, de kommer lige her ned omkring. Det er det mest bakket landskab overhovedet. Hvordan fanden kan der være flyvemaskiner i den her område, man? Nå, sådan det jo. Jeg er glad for at ikke bo siden af en lufthavn, men så har der bare været mega restriktion i området. Nederen nok. Det var lige, jeg ville lige brokke mig lidt. Nu har jeg endelig set frem til at kunne tage det der video, og nu har jeg endelig startet den op og sat den, og så kommer jeg 5 meter! Ej. Så kunne den ikke mere. Det sådan noget, det synes jeg bare, det er mega træls, når man gør sådan noget. Fordi at jeg kunne godt have tænkt mig, at den gør det, ikke? Op med dig. Nej. Og så bare lige over med dig. Ikke? Jeg ved ikke, hvor grænsen den går. Men jeg starter flyvemaskinen op et stykke derfra, så jeg kan flyve den henover, og så komme kørende bagefter. Det er derfor, jeg tænker, at en drone er faktisk smart, i stedet for at have kameraet sat op der, så skal jeg bakke tilbage for at køre frem igen. Så skal jeg bakke tilbage for at hente kameraet, for at så sætte det et nyt sted. Det bruger jeg køretid på, og det har jeg ikke. Køre-hvile-tid, det har jeg ikke. Men hver gang jeg holder stille, og motoren er slukket, så sparer jeg på min køre-hvile-tid. Det er meget smart. Eller på min arbejdstid, altså. Og pointen her, det er bare, at dronen den kan flyve op og flyve fremad, og køre ind i selve billedet. Og forlade billedet igen. Og hente dronen ned igen. På den anden side af billedet. Det er jo mega smart. Men det der med at skal sætte kameraet op, altså køre frem for at sætte kameraet op, køre tilbage for at køre frem igen, og køre forbi kameraet, for så, når du er ude af billedet, så køre tilbage efter kameraet, for så køre frem igen. Altså det kan godt være, at det ikke virker meget, men et minut, det kommer i hvert fald til at gå. Den tager et minut, der er åben. Det tager den fra mig. Så hvis det tager mig halvanden minut, så tager det mig 2 minutter om at, hvis det tager mig halvanden minut om at køre frem og sætte kameraet op og køre tilbage igen. Hvis jeg gør det på halvanden minut, så tager den 2 minutter fra mig. Det gør den faktisk også, hvis jeg er på 1 minut og 15 sekunder. Fordi den tager det åbne minut, det putter den bare ned i, så forsvinder det. Så hvis man laver mange af den slags i løbet af en dag, så mister man køre-hvile-tid. Det kunne måske bedre betale sig i sin egen privatvogn, men der er bare for nær i. Så dronen er helt perfekt til mig, så længe jeg bare kan kapere den eller parkere den et sted. Og så kan den, så kan den billede det video der. Det var bare det, jeg vil sige. Nu vil jeg køre hjem, og så vil jeg redigere. Jeg har lige kommet over for tanken her. Jeg har ikke været hjemme endnu. Laver lidt en i går dagens, bortset fra jeg smadrede ikke min drone i dag. I dag, der brugte jeg mig, hvor min drone ikke må flyve i samme område. Nej. Jeg er på farten, og det er jeg, fordi jeg er på farten. Farten, det går til farten. Hold nu kæft, mand. Super. Altså, meget ubehageligt. Man føler kraftedeme konstant, man er flad på de dæk her, mand. Jeg er på vej op til, hvilket minimum. Og jeg er i god tid i dag. Jeg har virkelig kørt hjemmefra i god tid, fordi jeg tænkte, det bliver fedt det her. Eller noget. Så jeg har all the time in Seville. Eller nej, det har jeg så ikke. Jeg har til og med der, sådan cirka der. Jeg skal hente op på storeskolen, og så skal jeg hente ham til sidst. Okay, godt. Super. Jeg sad lige og tænkte, det var sgu da totalt forvirrende, motorbip. Kælde motorbip. Smager motorbip. Den er så fin, den der. Den kan jeg virkelig godt lige at tage et billede af en pige, der lå ned. Men jeg er på vej op på storeskolen for at hente mine 12 børn og en lille fyr ude i derude, hvor jeg satte ham af i morges. Han skal også med hjem. Det er sjovt nok. Han skal det. Han kan ikke overnatte op på skolen, Brian. Nej, det er også rigtigt. Så jeg er på vej ud for at hente dem. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg kan ikke udtale det, den video, der på DR-appen, den hedder. For den hedder ikke, så derfor så har jeg lige lavet en video af den. Optaget det, filmet det, gjort et eller andet, så man ligesom kan se, hvad den hedder, fordi jeg kan ikke udtale det der. Det kan jeg sikkert godt, hvis jeg har haft en eller anden, der har sagt det på dansk en 6 gange eller sådan noget. Måske. Om det så overhovedet skal siges på dansk, det ved jeg ikke. Jeg er ligeglad. Men der er noget der til at være snartig. Godt. Så er jeg den, der fløj ind. Ej, det er faktisk ikke, fordi min drone skal ikke op i det her vejr her. Det regner her. Det regner. Det er kedeligt vejr. Det er... Vi ses senere. Når jeg har sat 12 børn af, så må vi se, om der kommer noget fra Überfürsten eller ej. Eller... Jeg kan faktisk ikke huske min tirsdag længere. Jeg kan ikke huske min mandag. Jeg kan ikke huske min... Den eneste, jeg tror, jeg kan... Nej, jeg kan ikke huske noget. Jo, gud, det er tirsdag. Ja, så har jeg min lokaltur der kl. 14. Så mund ikke Überfürsten, han skulle presse hende en bitte pige ind på jul over i Suldrup. Jeg ved det ikke, men jeg tænker, at det godt kunne være en mulig foretag, han kunne finde på den banditski rodski. Nå, vi ses senere. Det var det, jeg sagde.
Vi ses, når 12-turen er kørt. Jeg har været oppe og hente mine 12 børn, og det gik jo som 12 børn nu går. Nogen havde lidt mere på hjertet end andre, og så snakker vi om det. Så jeg kom ikke... Jeg kom ikke afsted i god tid i dag, så det kan ikke betale sig for mig at prøve at rejse hjem og se, om jeg kan nå at redigere lidt. Fordi Überfyrsten, han ringte, som Brian han havde forud. Jeg mener, jeg forudsagde, at det ville være tirsdag, og så kunne Überfyrsten godt finde på at telefonere eller skrive, kontakt mig angående pigen på jul over i Sultrup. Og ganske rigtigt, det er lige det, han har gjort. Han tog fat i mig og sagde, Brian, kan du ikke lige? Jo, det kan jeg i hvert fald. Så det er det, vi er på vej over for. Vi er på vej over for at tage vare på pigen på jul. Og så kommer klokken 14 turen efterfølgende. Jeg har ikke hørt noget endnu, men jeg har lige set moren køre den vej der mod Aars. Så jeg går ud fra, at jeg ved ikke, hvad moren hun skal. Man kan vide, om hun kører forbi og henter datter. Jeg ved det ikke. Det får vi at se. Vi får se, hvad der sker. Så er jeg på, ja, så jeg er simpelthen på vej over efter hende der til det der med det der med hende der med det der med den der jul der på den der barn der. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det der videoklip, jeg havde i starten, da jeg sidder og fortæller om, at jeg fik optaget noget af det droneværk, jeg gerne ville i går. Der var der to ørnebiber, der rovbiber, der fløjen ind under. Der simpelthen fløjen ind under min drone, mens jeg hang deroppe i luften. Og lige kom op i det ene hjørne og ned i det andet hjørne. Så det var jeg faktisk lidt optur over. Jeg var lige faktisk to ørnebasser der. Det var da fedt. Det var fedt. Det kunne Brian godt lide. Det var fedt. Yeah, fedt. Jeg smutter over hen og hen, og så kører jeg højst sandsynligt 14 ture bagefter, og så ses vi senere. Yeah, yeah, and yeah, and yeah. Det blæser godt i dag, så jeg er glad for, at jeg lige nåede at flyve lidt med dronen inden. Men den brokkede sig op på et tidspunkt, der er oppe i 102 meter. Og jeg kan mærke det på bussen. Bussen vil gerne den vej, der er. Yep, det vil den. Og det der, det er de nye bløde dæk. De får bussen til at tro, at det er vinter. Simpelthen så træt af de forpulede dæk her, mand. Det er det arveste gylde møg. En gang imellem, så skal du passe på med at tage for gode tilbud ind. Han har 140 dæk, mand. Og jeg har altså 140 dæk, jeg lige skal brænde af først, Brian, før vi kan kigge på nogle nye dæk. 100... Send lort i retur, mand. Du kan ikke bruge det til noget, der er gav det hele. Fuck, mand. Jeg ved ikke, hvornår. Altså, dækken er jo lavet, og der er CE-mærket på og så videre. Men hvornår? Hvor er grænsen i forhold til sikkerhed? Jeg har ingen idé om det. Men når du ligefrem kan lave nogle skarpe sving, og så næsten begynde at føle, at du er ved at miste, og bussen føler, at den er ved at miste vejgreb. Hvor er sikkerheden så henne, tænker jeg så bare. Ikke fordi, at man... Ja, kender I ikke det? Nå, det gør jeg ikke. Okay. Der må da være en grænse for, hvad man skal finde sig i. Tilbage med det. Altså, og nej, ikke lægge det ud i en stor stak, så sætte ild og benzin til det. Altså, den går ikke. Fordi hvis der er noget, der oser og ødelægger mod natur og miljø og alt muligt, så er det afbrænding af dæk. Det er noget rigtigt. Det er rigtigt. Ja, den er lang. Den gør jeg mig. Jeg har sagt det. Vi ses senere. Jeg burde have stoppet for 3 minutter siden. Lille pige på jul hentet. Jeg kan ikke finde ud af det barn, men hun er edder med, og jeg bliver lidt frustreret over hende. Hun gider ikke kommunikere, hun gider ikke samarbejde, hun gider ikke hjælpe, hun gider ikke gøre noget som helst, altså. Og jeg skal nærmest fortælle hende hver eneste gang, at hun skal holde til den ene side, så jeg ligesom kan komme rundt om hende, i stedet for at jeg skal ud af bussen for at hoppe ind i bagenden, for at så hoppe ind. Altså, for fanden barn, fat hvad du bliver sagt, mand. Jeg har aldrig sagt, at hun er en lille sød pige, hun er bare pige på jul. Og selvfølgelig hende der, fordi at Überfyrsten, han siger det. Men det er ikke en opgave, jeg er begejstret for, fordi hun er faktisk en pæn en jas. På den måde forstået, at hun kommunikerer ikke. Hun siger ikke noget som helst overhovedet. Hvis du spørger hende om noget, har du haft en god dag? Ikke kvæk. Kan du hjælpe mig med at knappe selen, nå? Så tager jeg lige dem på gulvet. Ikke kvæk. Hun gør ingenting. Hun sidder bare der og glor og holder sin mobil og glor. Jeg ved, hun motorisk kan rejse sig op fra stolen og gå hen og sætte sig på et sæde til selv sikre selen på. Altså, så kan hun kraftedeme og gøre lort, unge mand. Nå, men hun er i hvert fald kørt. Nu er jeg på vej over efter min klokken 14 tur. Så den tager vi lige over henter nu her. Og nu skal vi dele hjem til, at han har kulde ind i stedet for varme på. Nu må jeg stå på 20 grader. Ja. Den får lige noget blæs. Og så hører jeg lige noget musik, og så kommer jeg via. Gulle, gulle, gulle. Ja, nemlig. Ja. Sådan har det også. Han står på AC. Crazy. Jeg går ikke ud fra, at der kommer noget imellem den her og den der. Altså den her tur og næste tur. Gå ud fra den her tur og så skolebørn, og så er det det. Men vi kan aldrig være sikre. Så hold det lige i mente, ikke også? Hvis I ser mit ansigt flere gange, så er det fordi, at... Efter jeg er træt i dit dæk, mand!
Jeg har et dårligt øjeblik, kan man. Der skal skilles ud. Ej, men helt seriøst, mand. Jeg er ikke ude på at køre slalom, vel, men det kommer kraftedeme til med de her lortedæk, mand. Lortedæk! Der må være en grænse for, hvad fanden man skal finde sig i, mand. Der må have noget, med sikkerheden at gøre, tænker jeg også. Der må være en eller anden grænse for, hvor bløde sådan nogle dæk, de må være. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke en ske, mand. Jeg har bare kogt i helvede, fuck. Det er sjovt nok, de dage, hvor jeg tænker, der kommer ikke noget i dag. Så kommer kraftedeme noget, mand. Så jeg har fået højst sandsynligt turen fra Fysen til Haverslev. Den havde jeg også sidste uge. Et par gange over sidste uge. Lige op til skole. Vi kører lige lidt stærkt, fordi der var en lastbil, og jeg så lige mit snit til at komme ned igennem, hvor byen var, og så var der lyskryds, og så kunne det godt se, og så skete der, så var der lige den der GLS-vogn der, og så tænkte jeg, hvis jeg nu blinker i god tid, så kan han se, at jeg vil gerne ind her, så behøver han ikke holde der og glo, og det gjorde han, det så han godt, han var sådan lidt langsom om at se det, men han så det, og det var godt, og så kunne jeg nemlig lige, og så kom jeg ind, og så var det bare, og så kørte jeg, og det var fedt, og der er en, der har glemt selen derovre, din lille satan. Er der fest hernede i lokalområdet, eller hvad sker der, mand? Jeg siger... Fordi jeg kan se, at hun kommer allerede der. Ja, det er hende, der kommer der. Vi ses, når jeg henter skolebørn. Ja, det er Peter, der kommer der. Det var Peter. Det var Peter, der var der, mand. Haverslev afleveret på vej over efter skolebørn. Og det har jeg 35 minutter til. Og jeg synes aldeles ikke, jeg skal hente i den rækkefølge, som NT har sat dem på. Fordi de vil have, at jeg henter drengen, den nye dreng, først. Og det passer bare ikke ind i mit system. Vi starter ude i det fjerneste hjørne, og så arbejder vi selv mod storskolen, og så tager vi den der til sidst. På vej over til Skørping Skole for at hente skoleelever. Og jeg har fået halsbrand. Det får jeg dagligt. Hvilket faktisk er ret frustrerende. Og jeg har ikke fundet ud af, hvad det er, jeg spiser, eller hvad det er, jeg får, der gør, at jeg får halsbrand. Og det irriterer mig. Grydesomt. Og så bøvser jeg enormt meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bøvser meget. Er det en sygdom? Er det en lidelse? Er det noget, man kan dø af? Jeg ved det ikke. Skal jeg være bange? Skal jeg være nervøs? Hallo? Hjælp mig. Du har ingen blinklys. Det er en lortebil, den du har der. Skal du satanem ikke købe det, jeg kan godt sige, men det er en lortebil. Blinklyset er der ikke, eller virker ikke, eller fungerer ikke, eller så har man brækket armen, eller armen er brækket på køretøjet. Jeg ved det ikke. En eller anden arm er i hvert fald ikke funktionel. Det er synd. Det er sørgeligt. Det er erhvervsdiskussion. Det er kirsebærtræ, der skal Og det er flot, det er lyserøde kirsebærtræ. Jeg tror, min næste livestream, den skal dreje sig om fotos eller billeder. Jeg vil gerne have nogen til trykker, og jeg skal have fundet de billeder. Men det går jeg og tænker på, det kan jeg lige. Men jeg har faktisk ikke noget tid, udover mine streams, eller før eller efter mine streams. Men at sidde ved computeren, så kan jeg lige så godt streame skidt, og så kigge billeder sammen med jer, og så vurdere ud fra det, om det er godt eller skidt, eller skulle vi tage et andet, eller... Så kan I også komme med jeres mening og jeres tanker omkring det, og er det skidt, eller kunne man have taget det i en anden vinkel, eller et eller andet. Så lad os debattere noget foto-halløj. Og ikke bare redigering, men de steder kigge igennem, hvad der er lavet og hvad jeg har taget over tid. Fordi jeg har nogle fede billeder, som jeg godt kunne tænke mig at få op på væggen. Jeg har også nogle fede billeder, jeg godt kunne tænke mig at få lavet en collage. Jeg har set nogen, der har lavet en collage inde på Facebook, at nogle forskellige billeder, de har taget. Jeg har bare ikke fundet ud af, hvordan de laver collagen, men jeg ved godt, hvordan jeg vil gøre det. Men jeg ved jo ikke, hvordan kvaliteten den bliver på det. Kvaliteten kunne blive forfærdelig, fordi at jeg gør det igennem et program, der kun laver små 10-80 billeder. Så det er ikke K4 og stor størrelse og sådan noget. Vi ser på, vi tager den derfra. Jeg kører over hen der store skørt børn. Jeg kører den vej. Jamen, jeg er på vej hjemme. Jeg har fået sat børnene af. Der kom en tur mere end det, vi havde regnet med. Det er sådan set, så det kunne gå. Så det bare gå på især form. Og sådan der. Men jeg har fået læst det sidste skolebørn af. Jeg vendte ruten om i dag. Det synes jeg faktisk var smadret sjovt eller hyggeligt. Eller det er bare rart at prøve noget andet. Klokken er 16.02. Det er jo ikke stor forskel, men jeg er tættere på min bolig. Jeg er tættere hjemme. Men jeg manglede børnene over i Haverslev. Og så manglede jeg den sidste fyr om morgenen. Eller den første fyr på hjemturen. Så jeg kunne lægge ruten fuldstændig om. Og det var faktisk fedt. Det var dejligt at prøve noget nyt og noget forandrende. Og en forandring eller forandrende. Ja, noget andet end det vi vant til.
Så det synes jeg faktisk var dejligt lækset. Det kunne jeg godt lide, og det kunne jeg godt forholde mig til. Så det var bare godt. Jeg vil køre hjem, og så vil jeg redigere det her, og så vil jeg have noget at spise, og så vil jeg simpelthen bare ønske dig en knald hammerne god dag i. Og så ses vi i morgen. Ses vi i morgen, gør vi. Ja, vi gør nemlig sjovt. Det var Timmy Boy, der lige kom der. Ham hilste lige på. Det er Timmy Boy. Hvis I ikke ved, hvem Timmy Boy er, så er I ikke fuldt nok med på kanalen. I har dog ikke set hans ansigt, men I har hørt ham blive omtalt. Det var sådan set også ham, der hjalp mig med at få bussen over efter nytårsaften, da jeg skulle starte op i det nye år. Det var også ham, der hjalp mig der. Men han virker da til at være forsinket, eller også, så det ved jeg ikke. Det går nok! Jeg vil have lov at sige tusind tak for nu. Mit navn det er Brian, og det her det var den danske brumbas på min kanal. Kan du holde den flyvende? Må ind så længe.